De lytter til Radio Mercur. Det er jo langhåret musik. Jo, men der er også... De lyttede til udsendelsen Ugens Top 10, præsenteret af Top Chokolade. Ved mikrofonen var Hans Vangkilde. Godmorgen, og klokken er nu 6:01. Om et øjeblik begynder morgenmusikken. 6:30 onsdagsbiloppen. Klokken 9 kosmetikudsendelsen Skønhedstips. 9:30 Vi spiller, de tager fat. Og fra klokken 10 til 11 lyt og køb ind i Roskilde. Når man kører op foran parkometeret, så må man bestemme, hvor lang tid man ønsker at holde. Minimum er 1 time og maksimum 3 timer. Det koster 50 øre for den første time, og så 25 øre for hver efterfølgende halve time, og maksimum 1,50 kroner for de 3 timer. Desværre viser det sig, at de unge mennesker mange gange foretager konstruktive ændringer ved deres motorer, således at disse kan køre stærkere end de lovbefalede 30 km i timen. Hvilket indtryk har de af den motoriserede ungdom? Ja, jeg kan jo ikke nægte, at den har været til geni for vi forretningsdrivende her i gaden. For eksempel en fredag aften, hvor de kommer med deres knallert og deres store motorcykler. De nøjes jo ikke med at starte almindeligt, når de kører fra, for eksempel. De sælger den op i højeste gear med det samme fri udblæsning. I år leveret al mælk i firkantede papkartoner. Det er lidt dyrere, det kan vi vende tilbage til, men det er nemt. Ikke mindst for de udarbejdende husmødre, som uden at have flaske med, kan handle på vej hjem til husholdningen. Ja, jeg vil gerne have en liter sød og en halv kerne. Ja, tak. Og så en lille fløde. Jo, tak. Det er nemt med pap. Ja, det er dejligt. Så noterer de det lige. Jo, tak. Det var 3,19. Men hvad synes forbrugerne? Vi spørger fru Sørensen. Den er så dejlig renlig, for de er man fri for alt det der med at vaske flasker. Good bacon has Danish written all over it. Swing through summer with Danish bacon. Start the day with Danish bacon. Swing through summer with Danish bacon. Tender roast gammon with Cross and Blackwell baked beans. Swing through summer with Danish bacon. Delicious. Roast bacon? Danish. Oh. Yes, Mark Cured. Oh, that's nice. See, you give me a recipe. Danish bacon spring fair. Oh. See, I'm going to do a May roast. May roast? Oh, lovely. It's going to cost you a bit, though, isn't it? No, it's cheaper than usual. Go on. Not like real meat, though, is it? Oh, you are. A Danish is real meat. And a very nice change, too, Fred says. Oh. How is Paradiso, nær ved skov og strand. Paradiso, lykkens land. Paradiso er det drømmested, hvor jeg fandt min kærlighed. Jeg har drømt om... Sommerliv, de fører her. Ja, det er en fri måde at føre tilværelsen på. Vi havde et tidligere sommerhus, det har vi skilt os ind nu. Har vi sat det på jul nu? Ja, det har vi. Og vi vil ud og se os lidt omkring. Så ligger vi her til ferien begynder, og så tager vi afsted med børnene. Kører vi ned til Gardasøen. Når man gerne vil have luksusen med, hvorfor så ikke blot rejse uden campingvogn? Det er da, man kommer hurtigere afsted. Nu vi har de 2 børn, så rejser uden campingvogn, og så skal bo på hotel, og børnene skal klædes om, og de skal sidde ordentligt ved bordet. Og... Skal det ikke det her? Jo, men altså, det er på en anden måde. Her er vi sammen med en masse andre bilister på vej ned i en grusgrav for at være med til premieren på Danmarks og for øvrigt hele Skandinaviens første drive-in bio. Grusgraven ligger i Lynge, en snes kilometer fra Rådhuspladsen i København. Ved indkørslen får hver bilist udleveret en transistorradio og kører derefter i stilling foran et kæmpe lærred.
Så gælder det blot om at åbne for transistorradioen og vente til de andre biler er kommet på plads.